Let's do this. Måns, jeg roligt sove inde ved os, så det bliver spændende. Det glæder jeg så utrolig meget til i morgen. Jeg er roligt, han skal. Det er så svært i går, Emers. Cigar? No, tak. Hvad er det, skat? Jeg kan ikke tåle det her. Nå, nu er det. Jeg går helt ned i mørket. Yes. Ja. Fyrvis nu. Turn left.
Here we go. Forward or stop? Yeah. Turn right. Forward. Caution. Alright. Please mind the speed limit. Stay right, and then turn right. What's that, man? Thank you.
nice horse down for the first. Just, as you say, it's better than Tesco Tom. Yeah, I don't know that. You can only order it. Yeah. Caution. Please mind the speed limit. Turn right, and then turn left. Yes, I'm a... This on the side. Yeah, on the side, it's been. Yeah, it's been in you. So it's moving in the water. There we go. When I said it, it's been pulled like that, you know. So feels for yours. No, don't worry. Caution. Please mind the speed limit. The body higher than I said it to you said it. No. Minus. Got this you got the spell, haven't we? Dejlig øl, hvad skal i fejring, så der er man 160 ser. Hvad betyder det? Det er 360, da det var små. Altså 200.000 visende, der blev på. Okay. Det var for længst noget. Hvad synes du? Så næste mål februar, der laver en ny en. Det er nogen, der er en ny februar. Der vil Sask opnå på YouTube næste år. Ikke om? Er det en mobil? Jeg tror det. Take the second exit. Oh, fair. Exit down. Let's run on. Yeah. Are you around soon? Oh, I'm going to run. I'm going to run. You see it? Go to the nature. It's probably close to it. Det er sikkert. Ja. Synes du, det er dejligt det her? Ja. Du er vant til, at jeg gør det her. Jo. Magnus. Ja, det er det. De bliver, de fluer det, og de bider. De gør det, ja. Ja. Den der butik, der man kan man bestille mad af, ikke? Den har lukket helt. Ja, nu er den. Den er overværende. Hvad siger du? Den er fedt mad, eller? Nej, det er en fra Brofen, og det viser en af Kim, han er med handel nogle gange. Ja, ham da. Ja, han kører i bil, den store bil der. Ja. Og så får Eva mad. Og Heidi og René og El og Louise og Cecilie, de får mad derfra på Tønder. Men det har, de har lukket helt. Har de lukket helt? Ja. Det gør de ikke mere. Nej. Ja. Du får en anden ude fra byen af. Du får nok ikke rende rundt. Med en anden tæve, så er jeg det bedste. Ja. Nu må det den der. Ja. Kan du huske, at jeg lavede nogle turneringer, når
når det er omkring hårene. Ja. Ja. Men nu må vi gerne gøre det. Hvad siger du til det her? Nej. Ja. Det kommer ikke nogen i det her. Det der. Det her er snart dødt. Ja, ja. Det er bare den her negl her. Fem visninger. Der er ikke noget på den her. Det er kun noget på gennemsigtet. Ja. Så nu er det 6 minutter til, at det er færdigt. Okay. Det skal jeg se så. Mm. Jeg håber ikke på, at det er OB skolen, så det er 2-2. 4 visninger. Sådan har du fået lidt med i score, men det går på mobilen. Jeg kan sige det, så jeg må gerne sige det. Jeg kan ikke mærke, at nogen har fået gul. Ja. Jeg kan godt se det. Nu er vi færdige. Ja. Nu vandt midtbyen. Ja, stay left. Right.
Jeg siger, at man sagde vanskeligt. Ja. Jeg har godt for dine tæer, når jeg gør det her ved det. Ja, det er 100%. Ja. Det gør min mor også ved min far. Nej, min far, han gør med moren. Og gør sådan her. Caution. Men det gør hun ikke mere, fordi han har gjort det. Stay right, and then turn right. Men fik han kraft, så døde han. Ja, right, ja. Turn right. Det er ikke sjovt at få kraft. Nej. Jamen, det er... Det var sådan, ja. Ja, det er det. Til Roland kommer. 53 minutter. Ja. Det er dejligt, at Roland har givet mig 10 kroner. Ja. Kan du gå op i vejret og lave den bedste? Ja. Nå ja, så kommer jeg hjem til dig igen. Ja. Ja. Jeg kan godt lide at være her med min iPad. Må den se til mig godt så? Må det være for? Du ser altid mig hele tiden herhjemme med dig. Please mind the speed limit. Er du glad for det, skat? Ja. Kan du godt mærke det, når jeg... Må jeg gøre det? Ja. To serie. Mm. En serie. Jeg ser lidt træt ud, skal jeg. Ja, jeg skal ikke, er du? Nej, du er frisk, skal jeg. Ja. Tre siger jeg. Tre siger jeg for dig. Det er meget. Det gør han også. Min sæk, det knager. Som 6, så står jeg op og går bag. Ja. Jeg må gerne slå om dit håndtag og dit shampoo. Ja.
Sean ska ha en fronton. Nej, det är för några. Han kan ringa på några. Nej, det är inte. Jag har bara sett mig ingenting nu. Det är bra. Vad ser du nu? Det där, ja. Titta mig här. Caution. Please mind the speed limit. Det er nogen der kilder mig under tæerne hele tiden. Det er lidt tæerne, men for mig er det hvad. Ikke for dig, hvad. Så skal vi have næste op. Hvad siger du, Snubbe? Exit right. Du kan ikke køre nok. Nej, det kan jeg sgu. Ikke med tæerne. Hvad siger du, skat? Ikke med tæerne. Nej. Undskyld, jeg løfter lidt op ved din buksben. Er du okay? Ja. Turn left. Så ser jeg. Det var pæne hjemme til at se. Ja. På den morgen. Den er så sød nu. Ligesom dig, du også så jo. Og nu er det. Ja. Tak. Caution. Please mind the speed limit. Det er en bænk, der er skat. Se, jeg muser den. Ja. Nu skal man mus. At the roundabout, take the second exit. Exit down. At the roundabout, take the second exit. Exit down. Stay left, and then turn left. Er det dig, du har fri 2 dage, skat? Ja. Så nu skal du møde. Turn left. Nogle gange er du træt af de pædagogerne derovre. Det er rigtigt. Er det din mobiltræk? Du er hjemme, ikke også? Om torsdag, ikke? Ja. Når ja. Stay right, okay. And then exit right. Så sagde jeg til min far, det er længe siden, jeg har set dig.
Og det har vi også. Det er længe til, vi skal til Tyskland igen. Ja. Get ready to turn right. Ja, det er i hvert fald. Turn right. Ja, det er for noget på den skærm, der er skat. Ja. Sådan en kryds over det grå skærm der. Nå, blå det op. Nej, det er det. Det ved jeg heller ikke. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Vil du det? Ja. Det er sgu ikke det nu. Ja. Ah, det kilder vi da. Kilder det, skat? Det gør det. Gør det det her? Kilder det? Mm. Er det? Nej, det er det ikke. Let's go. Finding new route. At the roundabout, take the first exit. Exit down. Caution. Please mind the speed limit. Lord, if you want one.
At the roundabout, take the first exit. Exit now. Go straight. Caution. Please mind the speed limit. At the roundabout, take the second exit. Exit down. Turn left. You have arrived at your destination. Your route guidance is now finished. Zu prominent vor Ihnen. Jeg er træt, Karin. Jeg mærker det i øjnene. Mm-hmm. Er det i hovedet? Er det hos? Hos, Kat. Hvor går man? Ja. At the roundabout, take the first exit. Exit down. Jeg har set mig træt. Straight. At the roundabout, take the second exit. Exit down. You say bye, you want to? We do make my machine from six. Stay left. Is that wrong? Turn left. Fordi så skal jeg bade og hjem tøj på, og så tager jeg afsted derfra. Ja. Nå ja, så skal du lige være hjem til mig på tirsdag. Ja. Det gør jeg så til. Ja. På tirsdag til onsdag, og onsdag til torsdag. Jeg skal bare på tirsdag, nej, onsdag og fredag, i to dage. Og jeg skal på arbejde onsdag og torsdag og fredag, tre dage. Ja. Jeg har kun to dage. Jeg tænkte til ugen, han kom. Korsk, ja. Please mind the speed. Det er ikke så langt, så skal vi. Fordi man kan høre, at det her, der kommer ud.
fans and in fans seems to be going to go in. Is this the same one then? Yeah. Nej, det synes jeg ikke, der er. Der er fire serier på, så det er godt nok. Har du købt det der cigaret? Jeg kan huske det der. Ja. Det er en pakke, jeg har købt. Hvad skal du ud og massere mig? Det ser jeg også. Det må du gøre. Det er dejligt. Så har jeg taget benene, fødderne, så har jeg benene, og jeg har rundt. Ja. Det gør jeg også. Nej. Det er fordi, vi kan ikke se det. Nej. Caution. Please mind the speed limit. Jack Titanic. Lidt mig. Titanic. Det kender jeg godt. Filmen er råd. Mm. Åh, det er musikvideo. Musikken. Ja. First exit. Stay right. Exit now. Coblox Tectonic, okay. Thank you.
prøver at spille Roblox, okay? Ja. Dejligt. Jeg abonnerer på jer, det synes du må dig selv om, når du har lyst til. Du bestemmer dig selv, når du tror, at du tager på. Jeg er bare lidt smadret af, fordi jeg laver mange videoer på YouTube. Og jeg kan godt blive lidt slidt op. Stay right, and then exit right. Det ved jeg ikke, kong Wade Slavkin, hvem der gør det. Nå, no, Simon. Simon har det igen, ja. Stay right. Thank you.
det prøvet. Ham var slagen, er det en mand eller en kvinde person med sort t-shirt? Go straight. Det er en kvinde, det er en det er Tanja. Christ. Jeg har været gift 7 år, ikke? Ja. Og det samme. Caution. Please mind the speed. Når det er farme her, så er det sådan af mig. Slagten er du råd end mig. Mm. Og masser som du er end mig. Jeg synes. Go straight. Go straight. Okay. Ja. Caution. Please mind the speed. Stay left and then turn left. Turn left. Så har vi hvornår slukket i livestreamen, det gør vi her om en time og 20 minutter. Så er jeg for træt. Jeg kan se, at jeg allerede er smadret nu. Hvad med at få en par øller? Øllerbøller. Hildebatter. Jeg kan sige, at han er så ny. Så ny, jeg skal. Du skal ikke sidde og holde dig. Hvad skal jeg så godt gøre? Tjek til tæren, ikke? Ikke sidde og holde dig i ryggen. Hvad skal jeg så gøre? Okay, ja, der skal jeg holde live chat. Comrade Slavkin. Gay på white flag. Jo. Undskyld. Tak til tegn ikke undskyld. Hvad er der undskyld? Om jeg må spørge. Ja. Så. Kan der godt være, at vi er på til klokke 11. Jeg ved, hvis der er nok at se. Hvorfor siger du undskyld til noget? Mm.
Godnat. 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 Tak i lige måde. Tak til Tøjnik og Vimmel også. Tak fordi du var med. Yes, tak så meget. Kom her. Get ready to turn right. Dejligt. Hvornår er det? Tak til Tøjnik her og her. Nå, jeg tænker. Ja. Må hygge også, jeg har også sagt. Tak for det. Tak for det. Godt. Det er i hvert fald mange forskellige. Nå, for hun gør det dig. Det er mere, hvor det er mange mindre, der er revnet i jakken. Ja, jeg tror, der er lidt flere. Mm. Jeg har nok i den, der er prøvet at have. Ja, jeg siger, jeg har ikke noget. Kan du slet få af dem? Det er min egen der. Yes. Du siger, jeg har ikke noget. Det gør jeg også. Og det er bare for frisk igen. Det er lige pludselig blød. Thank you.
Jeg skal være nu her. Hvad blev du igen? Godt skal. God dreng.
turn right. Stay left, and then turn left. Turn left. It's all over now. Oof.